Og velkommen til den her lille film. Her vil jeg vise, hvordan jeg laver det her kort, men jeg vil lave den i en lyserød, den der hedder Victorian Velvet. Først her gennemgår jeg lige, hvad vi skal bruge til kortet, og så vil jeg ikke sige ret meget undervejs, så jeg kan speede filmen lidt op, så det bliver sådan en lille hurtig film. Jeg tænker, vi skal prøve at lave nogle af, så speeder jeg det op, og måske sætter jeg nogle undertekster på, eller speaker bagefter. Det finder vi jo af. Men det er det her kort, vi skal prøve at lave. Det er ikke noget særligt kompliceret kort. Der er en baggrund, så er der nogle stemplede blomster på, som også er skåret ud. De er sådan set stemplet to gange. Så er der en tekst, og så er der nogle Nuvo Drops på her. Og det er sådan set hele kortet i sin helhed. Velkommen til, og jeg glæder mig. Til kortet, der bruger jeg først og fremmest noget karton. Jeg vælger den, der hedder Nena Classic Crest Card. Jeg skal bruge et stykke af fire karton til kortet, både til bagsider og til selve kortbasen, og til de to andre stykker. Så det er fint nok med det. Så bruger jeg nogle farver. Til baggrunden bruger jeg Vintage Photo, og den, der hedder Tea Dye. Man kan jo bruge hvilken som helst farve, man har lyst til. Så bruger jeg den, der hedder Victorian Velvet. Den bruger jeg til blomsterne. Så bruger jeg også lidt grønt til selve bladene her. Det er bare lige en lille tus til at farve lidt med. Så bruger jeg også en brun her til at stemple med. Om det er den brun, eller sådan en brun, eller hvilken som helst anden brun. Det er ligegyldigt. Det kan I tage, som I vil. Har I en oxid? Så kan man også vælge at tage sådan en oxid her og stemple med på baggrunden. Så bruger jeg Nuvo Drops, i det her tilfælde lyserød, til at lave perlerne med. Jeg bruger en sort til at stemple selve teksten med her. Og så bruger jeg nogle stempelsæt her. Den her med blomsterne er selvfølgelig den vigtigste i det her tilfælde. Og så bruger jeg lidt forskelligt til baggrunden. Her har jeg et stempel her, som jeg bruger til baggrund, og jeg har også lidt der har jeg også i det her tilfælde har jeg selve tekststemplet, som jeg har brugt til det andet kort. Nu tror jeg sætter en anden en på det her andet kort her. Der har jeg sådan et stempelsæt her, hvor der er nogle forskellige tekster i. Og der kan jeg tage den her, der hedder Life doesn't have to be perfect to be wonderful. Den tror jeg vi tager på det her andet lyserøde kort. Så har jeg et underlag her, sådan et skridsikkert underlag. Det er rigtig godt det her. Det er egentlig til den der nye glasplade, som jeg ikke har fået endnu. Den kommer vel på et eller andet tidspunkt. Men jeg arbejder lige på den her i dag, så går det fint. Men det er det, vi starter med. Så man kan bruge hvilket som helst andet blomsterstempel, hvis man har det. Så velkommen til. Vi starter med at dele vores karton i tre stykker. Jeg gør faktisk det, at jeg tager mit karton, og så bukker jeg det på midten først. Fordi så kan jeg bruge min guillotine til at... skal lige finde min bonefolder her. Til at hvad det hedder, skære den over med. Hvis jeg lige bukker den her på midten, så har jeg min lille Tim Holtz skærer her til at skære over. Det er jo tyk karton, så den er god til det. Og så skærer jeg den på 10,5 sådan cirka. Det er sådan cirka der. Sådan. Det er så basiskortet, som vi skal bruge til den ene. Og så skal jeg bruge to stykker, som jeg skal bruge til selve kortet. Så skærer jeg lige det her over på midten her. Sådan. Det her bruger jeg til at stemple blomsterne på senere, men første omgang, så skal jeg have lavet baggrundskortet, så jeg skal lige en lille bitte smule af dem her, bare lige sådan, der bliver en hvid kant rundt her, kan I se. Så det gør jeg sådan på øjemål, men det kan man jo gøre, så man kan måle op, hvis man vil. Jeg gør det sådan lidt på øjemål, så den bliver lidt mindre end den her, kan I se her. Så passer det fint derpå.
Og så skal jeg have indfarvet det, både det her, og jeg skal have indfarvet noget lyserødt til blomsterne. Der bruger jeg den her måtte her. Man kan også bruge sin glasplade, eller hvad man vil. Ja? Og jeg tager i første omgang den, der hedder Tea-Dye her. Og så tager jeg den, der hedder Vintage Photo, og så tager jeg mit karton. Og så har min baggrund her, så vil jeg lige lave det stykke lyserøde, jeg skal bruge til min blomst her. Og jeg tager bare et stykke hvidt karton her og farver det lyserød. Og det gør jeg med den, der hedder Victorian Velvet. Nu har jeg så to stykker karton. Jeg har et her til min baggrund, og jeg har et her til min blomster. Nu sørger jeg lige for, at de tørrer, og så stempler vi på den lige om lidt. Sådan. Og jeg kan godt tage den her væk. Den har jeg ikke brug for mere. Og så finder jeg mine stempler frem. Først der finder jeg mit baggrundsstempel frem. Det var den her, jeg gerne ville bruge til baggrund. Der står lidt med noget blomster og noget Paris og noget ting og sager. Og der tager jeg en lidt mørkere grå, eller blå, eller brun, undskyld. Og det bestemmer man så selv, om det skal være den ene eller den anden. Nu tager jeg den her, der hedder Coffee. Det er sådan en lille... Jeg gør sådan, at jeg gør stempler på den måde her. Jeg sådan lige lægger det på nogle steder. Jeg er ikke sådan så præcis med det her baggrundsstempling her. Det skal bare være nogle tekster på baggrunden her. Så det er fint med det. Så skal vi have stemplet nogle blomster, og så skal jeg have fat i mit stempelværktøj. Og jeg har den her fra Tim Holtz, som jeg rigtig godt kan lide. Grunden til, at jeg tager den store, jeg har faktisk både den lille og den store, men grunden til, at jeg tager den store i det her tilfælde, det er fordi de der stængler, de er lidt lange. Så når jeg gerne vil tage min blomster op i, så skal jeg have god plads hernede til stænglerne. Sådan er det lidt. Og jeg finder den blomst, jeg vil bruge. Nu behøver jeg jo ikke at tage den samme som den, jeg havde sidst. Jeg tror, jeg tager... Er det den samme? Jeg tror, vi tager en anden. Jeg skal lige se her. Det er ikke den samme. Jeg tager den her. Men man kan jo tage begge to, hvis man vil det. Så har man to forskellige blomster. Det kan man jo selv om. Den skal stemple dem sådan lidt udenfor, tænker jeg. Sådan der. Så er det sådan der. Og jeg går ikke så meget op i, om jeg skal maske af for stængler og sådan noget, fordi jeg laver den jo sådan, den kommer ovenpå her og sidde. Så det er egentlig bare fordi, at så har jeg placeringen af min blomst, når jeg sådan ligesom har den på den måde her. Så kommer jeg noget sort sværd på.
også lidt ligegyldigt, hvad det er for noget svært, det her. Om det er den ene eller den anden type blæk. Lige til det her, der betyder det ikke så meget. Jeg sætter den i her, og så stempler jeg. Og så får den lige en gang eller to mere her. Så det bliver rigtig sort. Igen, det betyder ikke så meget. Det er egentlig mere placeringen af mine, blomster. Sådan der. De to blomster skal jeg jo bruge igen her på den lyserøde, så dem lægger jeg her. Og så skal jeg have fat i stænglerne her. Der vil jeg måske gerne have en stængel, der ser sådan ud hernede. Og så kan vi tage sådan en... jeg ved ikke, jeg tror ikke, jeg skal... Jo, det kan godt være, at vi skal tage den der op, og så kan vi tage den her her. Det kan vi gøre, som vi vil. Det gør ikke noget, den stempler ind over. Her, det er helt ligegyldigt, fordi vi sætter os igen løs blomster ovenpå. Så det betyder ingenting. Jeg tager bare lige den her og lægger på her. Og så kommer jeg sort svært på igen. Den her gang skal jeg have stemplet dem lidt mere tydeligt, fordi det bliver noget, der bliver set, og vi bliver færdige. Sådan. Og de får lige en gang mere, sådan her. Så. Og så er baggrunden færdig her. Jeg tager min tus, nu har jeg fundet sådan en Distress Peel Paint, hedder den, tus frem. Og så giver jeg lige stænglerne her noget grønt. Så er jeg sikker på, at de i hvert fald har lidt farve. Sådan. Jeg gør det ikke så nøje her, for jeg tager lidt min vandpensel herover, og så smatter jeg det lidt ud med det. Ikke fordi, at det er specielt godt papir, det her til vandpensel, men jeg kan smætte det sådan en lille smule ud. Det er jo ikke akvarelkarton det her, så det reagerer ikke specielt godt på vand. Men lidt reaktion får vi da. Sådan. Og så kan vi sætte baggrunden til at tørre, mens vi laver blomsterne. Jeg tager mit lyserøde papir her og lægger det på. Og så bestemmer jeg mig til, hvor blomsterne skal være henne. Der skal være en der, tror jeg. Og så skal der være en her. Jeg kan godt lide, at der er sådan noget spil i det her, så jeg lægger den der, hvor de ligesom kan få lidt mørk i bunden og lidt lys for oven. Så der tænker jeg, at de skal være. Og så lukker jeg min stempeldims her. Og så stempler jeg også dem med sort. Jeg synes, det er en fordel, at man kan tage låget af den her stempel dims her, sådan at man ikke skal fylde så meget på sit skrivebord. Men at man ligesom får det, at man ligesom har god plads til at arbejde. Sådan. Og så skal jeg have klippet de her blomster ud. Og der er det jo ligesom en fordel, at jeg har dem stemplet på det lyserøde papir, fordi så gør det ikke så meget, hvis jeg ikke kommer til at ramme lige præcis der, hvor jeg vil. Jeg tager en fin saks. Jeg har sådan en Tim Holst ting her, som jeg er glad for. Og så sætter jeg mig til at klippe det her ud. Når jeg så er færdig med at klippe dem ud, så har de sådan en rigtig grim hvid kant, så jeg tager lige sådan et blending tool og min skumfidus her om bagved, og så giver jeg den noget Distress Ink her.
Og som I kan se, så bruger jeg den helt almindelige standard Distress Ink. Man kan bruge hvilken som helst. Man kan også godt bruge oxiderne til at lave det her med. Det gør ingen forskel. Det er lidt, hvad man har. Og jeg tænker, at man kan lave blomsterne her i alle mulige farver. Kan man variere baggrunden en lille smule, så behøver den måske ikke at være brun. Men måske en anden farve. Det blå her er så smukt med på brun, og den lyserøde her, den bliver sådan set også rigtig fin på den brune, kan I se. Sådan der. Så mangler jeg kun at skal have stemplet mit, min tekst hernede. Og det gør jeg også med mit stempelapparat her. Væk med dem. Og så skal jeg have den her sat rigtig godt fast. Og så skal jeg have min tekststempel hernede. Og jeg tager en sort farve igen. Nu tager jeg bare den her lidt Versa Magic her, fordi den er lidt, jeg vil sige, den er lidt nyere end den anden er. Så der er lidt mere liv i den. Når det nu skal være sådan sort rundt omkring, så er det fint med det. Nu har jeg fået det sat lige, så samler jeg det op og vender det om her. Og så kan jeg komme farve på mit stempel. Så kan jeg også sådan ligesom præcis se, om der er farve nok på. Sådan her. Og den vej ned. Og så lukker vi. Sådan. Og man behøver ikke sådan at stå op for at få det. Den får lige en omgang mere, så vi er sikre på, at det er helt sort. Jeg kan så godt lide, når sort det er sort. Så er det fint med det. Sådan. Og den rammer helt præcis, selvom man har haft låg ud af. Det behøver man ikke at være så bange for. Sådan. Så skal vi lige have sværtet lidt i kanten. Her rundt. Der tager jeg en brun her. Jeg tager bare walnut stain her. Og så sværter vi lidt rundt i kanten. Man kan godt tage vintage photo igen, men den er sådan lidt rødlig i det. Så det synes jeg ikke nødvendigvis. Det behøver vi ikke at have her rundt i kanten. Sådan er det. Og så skal vi have det hele monteret. Jeg tager mine blomster her, og så skal jeg have fat i nogle skumfiduser, som kan sætte bagpå. Og den her skal jeg jo passe lidt på med, fordi den skal jo klippes herovre i den ene side, fordi den hænger ud over herovre. Så der skal jeg ikke have skumfiduser for langt over, fordi jeg skal have klippet et stykke af her. Og så prøver jeg at sætte den sådan til nogenlunde oven i der, hvor jeg har stemplet. Og vi har den anden her også. Den er jo sådan lidt ligegyldig, for der skal vi have hele blomsten med. Og så sætter jeg den her. Så skal vi have monteret det på vores kort, vi lavede til at starte på. Og den skal sidde lige her. Sådan der. I kan se, jeg kan vælge enten at skære til kort, eller jeg kan skære ind til. Jeg tror faktisk, jeg vælger at skære helt ud, så den får lov til at stikke en lille smule udenfor. Så nu tager jeg lige noget dobbeltklæb bagpå her. Så jeg kan sætte den på min kortbase. Og så kan jeg klippe det ud bagefter. Det var skævt. Det ville jeg ikke have så skævt. Sådan. Sådan. Og ind i midten her. Sådan. Og så skal jeg lige min pokertule her.
Så kan jeg få de her klister af. Og så skal jeg være sikker på, at mit kort det vender rigtigt. Det gjorde det. Jeg kan altid bedst lide at lave sådan nogle topvendte kort her. Det, der er nogen, der bedst kan lide, at de åbner til siden, eller hvad man vil. Det kan man selv bestemme. Nu tager jeg så lige og klipper af her. Blomsten af i kanten der. Og så tager jeg lige og giver den en lille smule herude, for jeg kan ikke rigtig have, at den ikke er, at den er hvid der. Og så mangler vi kun at give den nogle, nogle skumf, eller nogle Nuvo Drops her. Jeg har en lyserød en her. Crystal Drops. Bubblegum hedder den her. Den passer nogenlunde til, til vores blomst her. Og jeg sætter den gerne sådan i gruppe, sådan i en trekanter. Det kan jeg det bedst med. Sådan et øje, det får en trekant. Nu ved jeg ikke, hvor meget man ser de her lyserøde her på filmen, men de er sådan lidt sådan. Og så har jeg en lyserød udgave af mit blomsterkort. Sådan der. I skal have tak, fordi I følger med. Husk at trykke på abonner hernede under, eller deroppe, hvor hovedet kommer. Så går I ikke glip af, at der kommer nogle film her på kanalen. Tak fordi I gider at kigge med. Hej.